Hej hej. Nej. Ja, men så skal du gøre det på numsen, ikke også? Ja, jeg vil godt have, at du går... nej. Jeg vil gerne have, at du går forlæns op. Hvis du går forlæns op. Ja, sådan der. To 2,5 år gammel. Det var jeg glad for. Skal vi lige vinke til hinanden? Kan vi ikke lige vinke? Jamen, sgu da ikke der. Hej hej. Kan du give mig en mus herovre? Ja, kys lige der. Prøv at høre. Så er vi færdige nu, ikke også? Og så kan vi blive ved.